Så er vi klar til opgave 12. Opgave 11 skal I løse på præcis samme måde, som vi løser opgave 10. I skal bare ende på 10 i stedet for på 8. Så videre til opgave 12. Opgave 12 hedder Find mindste fællesnævner. Så står der hernede i opgaverne, som I ser, en halv og en tredjedel. Det vil sige, der står faktisk ikke et regnestykke. Der står bare, at I skal finde den mindste fællesnævner på de to brøker. Det vil sige, at I skal lave de to brøker. I skal forlænge eller forkorte brøkerne, sådan så de får samme nævner. Og det ser vi på, hvordan vi gør. Så lige et øjeblik, så får vi en frisk side her. Og den kom her. Så lad os tage et eksempel. Og den her gang, der får I den første gratis. Mindste fællesnævner på en halv og en tredjedel. Vi skriver ned en halv og en tredjedel. De to brøker, de er lige nu ikke nemme at lægge sammen eller trække fra hinanden, hvis det var det, man skulle. Man er nødt til at lave nogle tricks for at få dem til at passe sammen. Brøker kan man kun lave plusstykker og minusstykker med, hvis de har samme nævner. Det har de ikke lige nu, så vi skal lave dem om. Der er flere teknikker. Man kan sige, først tager vi lige slaveteknikken. Slaveteknikken, som jeg kalder den, det er, at vi forlænger brøkerne et hug ad gangen, indtil vi finder noget, der passer. Det første, man kan forlænge en halv med, det er for eksempel med 2. Så får jeg en halv. Og når man forlænger noget, så er det jo, man ganger med det samme i tæller og nævner. Og det her var ikke videre smukt. Vi prøver lige lynhurtigt at rette til. Og så kommer den igen. Sådan der. Og det er det samme som 2/4. Så en halv kan altså forlænges til 2/4, hvis jeg ganger med 2 i tæller og nævner. Hvis jeg ganger med 3 i tæller og nævner, der skriver jeg ikke regnestykket ned igen. Så får jeg bare 3 gange 1, det er 3. 3 gange 2, det er 6. Så jeg kan også få 3/6. Jeg kan også forlænge den med 4, hvis jeg har lyst. Så får jeg 4 her, og 4 gange 2, det er 8. Så får jeg 4/8. De her 4 brøker, en halv, 2/4, 3/6 og 4/8, det er helt den samme brøk. De har helt den samme værdi. Det er alle sammen en halv. Jeg kan også vise det med en kage, hvis jeg tegner et lavkagefad hernede i bunden. Det her, det er en halv lavkage, hvis jeg lige skraverer en gang. Fik vi flyttet hele kagen. Systemet gør lige lidt knuder her. Sådan. Den her halve kage, bare for lige at vise et eksempel. Nu er det ikke bare en halv kage. Jo, det er også en halv kage, men nu er det også 2/4 af en kage. Det var den brøk der. Hvis jeg nu gør sådan her, tegner en over her og en over her. Det er ikke så smukt, men hvis jeg nu skar kagen sådan her, så vil der blive 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 stykker. Og 4 af dem er fyldt op med kage. 4/8. Jeg kan også godt lave 3/6, så skal jeg bare skære lidt anderledes. Nu prøver jeg at forlænge en tredjedel. Og husk, det vi er i gang med lige nu, det er at forlænge den her og forlænge den her, og så finde ud af, hvad for en af forlængelserne passer sammen. Så nu går jeg ind og forlænger en tredjedel med 2 til at starte med. Det vil sige, at jeg ganger med 2 i tæller. Det bliver 2. Jeg ganger med 2 i nævner. 2 gange 3, det er 6. Og jeg kunne godt fortsætte med at lave flere forlængelser, men allerede nu, så vil I se, den forlængelse her og den forlængelse her, de har nemlig noget til fælles, noget meget vigtigt til fælles. De har nævneren til fælles. Det var lige præcis det, jeg var på jagt efter. Så det vil sige, det her, det var den rigtig, rigtig langsomme måde at gøre det på. Fællesnævneren, den fællesnævner opgaven beder om. Opgaven, jeg lige finder den lige frem igen. Find mindste fællesnævner, står der. Den opgave, eller den mindste fællesnævner, jeg skal finde, det er 6. Der findes ikke noget mindre tal, der passer som fællesnævner. 4 duer ikke, og 6 er den første herover i den her række. Nu viser jeg en helt anden måde at forklare det her på.
Den kommer herover på den anden side af skærmen. Nu skriver jeg op igen. En halv og en tredjedel. Der kom en tredjedel. Vi tager lige og fjerner igen. Sådan. En halv og en tredjedel. En helt anden måde at forklare fællesnævner på, det er at sige, den mindste fællesnævner kan man finde, hvis vi finder det tal. Det var ikke det var et spørgsmålstegn, jeg ville lave. Det her ukendte tal. Jeg kan også kalde det x. Et eller andet ukendt tal, hvor både 2 går op i, og 3 går op i. Så altså både 2 og 3 går op. Hvis du lige er i tvivl om, hvad det at gå op er for noget, så skal du bare tænke sådan her. Jeg har en gruppe med 2 børn, og jeg har en anden gruppe med 3 børn. Hvad er det mindste antal småkager, du kan finde, hvor du kan dele ud til de 2 børn, og så får de lige mange hver. Og så kan du også dele dem ud til de 3 børn, og så får de 3 børn også lige mange hver. For eksempel med 6. Hvis du har 6 småkager, så kan du dele 3 småkager ud til hver af de her 2 børn. Eller hvis du deler dem ud til de 3 børn, så kunne de få lige nøjagtigt 2 småkager hver, uden at der ville blive nogen til overs. Hvis du nu havde taget 4 småkager for eksempel og sagt, okay, vi prøver med 4. Hvis jeg tager 4 småkager og deler ud til 2 børn, så kan de få 2 hver, uden der bliver nogen til overs. Den går. Men hvis jeg tager 4 småkager og prøver at dele ud til 3 børn, så kan de få 1 hver, og så bliver der en småkage til overs. Derfor går 3 ikke op i 4. Det er altså kun tal, hvor jeg kan dele ud, uden at der bliver noget til overs. Vi kan også sige det på en anden måde. Den første, eller rettere det er forkert, vi prøver lige igen. Det første tal. Første tal. Ej, hvordan laver vi ulykker her? Prøv igen. Første tal, som står i både 2 og 3 tabellen. Ej, hvor er den irriterende. Hold nu op med det pjat. 3-tabellen. Der kan I selv prøve at tænke efter. 2-tabellen hedder 2, 4, 6, 8, 10 osv. 3-tabellen hedder 3, 6 og 6. Det var det første tal, der hører hjemme i både 2 og 3-tabellen. Derfor er det her oppe altså 6. Der er fællesnævner. Mindste fællesnævner, den er 6. Den prøver vi lige at lave en gang til. Vi skal tavlen ren, og så tager vi en til af samme slags. Så nu tager jeg for eksempel en halv og 3/8. Stadigvæk kan jeg ikke huske, om det er en af opgaverne. Hvis det er, så får I den gratis. Jeg har lært jer at finde fællesnævner ved at sige den ene nævner, så bruger man den til at forlænge med herover på den anden side. Det kan man også godt. Men prøv at se her. Hvis nu vi gør sådan her i stedet for at sige det, prøver vi først med den ene forklaring, hvor jeg siger, hvilket tal kan man finde først i både 2-tabellen og i 8-tabellen. Vi kører 2-tabellen. 2, 4, 6, 8. Vent lidt. 8. Ja, 8 står jo i hvert fald i 2-tabellen. Det vil sige, at den mindste fællesnævner, der er, den er 8. Hvis man skulle forlænge den her op til 8. del, så skal I forlænge med 4. 2 gange 4. 1 gange 4. Så det vil sige, at I vil få 4 8. dele.
Det er sådan, I løser de her opgaver. Vi kan godt tage en til, for god ordens skyld. Så laver vi en, der er lidt drillesyg. Hvis nu jeg har 2 fjerdedele og 1 ottendedel. Nej, den er ikke så drillesyg alligevel. Så kigger jeg igen, og så ser jeg, hvilket tal kan jeg finde, som står som det første i både 4-tabellen og i 8-tabellen. 4, 8, 12, 8. 8 er der sørme igen. Det vil sige, at den her skal bare forlænges med 2. Så kommer jeg op på... Det var ikke et divideret tegn, det kan vi ikke have. Sikkert den kan. Den er da meget irriterende. Sådan her. Stadigvæk her er den mindste fællesnævner 8. Vi kan tage en til, indtil I kan bare stoppe med at kigge, når I ikke gider se på det mere. Hvis nu jeg har 4 sjettedel og 2 tolvtedel. Her der bliver det faktisk lidt tarveligt, fordi her skal I tænke ekstra godt om. Normalt så vil man jo, som jeg siger, sige, vi skal finde det første tal, som står i både 6-tabellen og 12-tabellen. Så prøver vi 6, 12, 18, 12. 12 står i 12-tabellen. Og så derfor skal vi forlænge. Så skulle man tro, vi skulle forlænge op til 12 her. Det kan vi også godt. Hvorfor ganger jeg med 2? Det gør jeg, fordi 6 gange 2, så kommer jeg op på 12. Men kig nu lige på 2 tolvtedele en gang, og så se, hvad det egentlig er. Den brøk her, den kan man faktisk forkorte. Den kan forkortes til... Ja, I kan prøve at se videoerne med forkorte brøker, hvordan man gør. Den kan forkortes til 1 sjettedel. Og den her over kan forkortes. Den kan faktisk også forkortes, men lad os lige prøve at blive ved 4 sjettedel. Se, nu står der pludselig 6 begge steder. Så man kan også på en måde sige, at de har 6 som fællesnævner. Det betyder nemlig ikke nødvendigt, man skal ikke altid bare forlænge den ene, eller forlænge dem begge to. Man kan også godt forkorte den ene, hvis det kan gøre, at vi rammer det samme tal i nævneren begge steder. Det må være nok om opgave 12. Vi stopper for nu. Og så lige en lille bemærkning. Opgave 13, som I ser lige i en skygge af her i hjørnet, det er præcis den samme type opgave. Så opgave 12 og opgave 13, det er altså helt den samme type opgave. I skal bare fortsætte i 13'eren, hvor I slap i 12'eren. Eneste forskel er, at 13'erens tal er lidt større.